Hej Lykke, vi vil gerne fortælle dig lidt om vores katalyseprojekt. Mere end 90% af alle processer i den kemiske industri bruger en eller flere katalytiske processer. Blandt andet derfor er katalysatorer ekstremt vigtige. Hvad er en katalysator? Ja, definitionen af en katalysator er i vores kemibog et stof, som får en reaktion til at foregå hurtigere, men uden selv at reagere. Det er så ifølge artiklen Katalyse og katalytiske processer løgn. Fordi katalysatoren indgår i en reaktion, og så danner den nye forbindelser. Men den oprindelige katalysator, som man tilsatte til at starte med, blev til sidst gendannet i en katalytisk kredsløb. Så det hele kan starte forfra igen. Den genbrug af katalysatoren er grunden til, at vores kemibog korter det sammen til at uden selv at reagere. Katalysatoren har dog en levetid, men det kan ofte være op til flere år. Hvad er en homogen katalyse? En homogen katalyse kan karakteriseres ved, at katalysatoren findes i samme tilstandsform som reaktanterne. Og typisk foregår det også i samme væskefase, hvor katalysatoren er opløst i reaktanten. Hvad er heterogen katalyse? En heterogen katalysator findes i en anden fase end selve reaktanterne og produkterne. Typisk så er det gasser eller væsker, der reagerer på overfladen af et fast stof, som så vil være katalysatoren. Et eksempel kan være den figur, som vi har her. Overfladen af en heterogen katalysator kan få to gasmolekyler til at reagere hurtigere. Og det er en situation, hvor gasmolekyle A gerne vil reagere med gasmolekyle B, men man skal forestille sig det sådan her. Uden katalysatoren, så befinder de to gasser sig i en dyb dal omgivet af høje bjerge. Og for at reagere, så skal de over de her høje bjerge, men sandsynligheden er bare meget lille. Katalysatoren fungerer så som en boremaskine, som kutter sig vej gennem bjerget og gør, at gasmolekyle A og B har lettere ved at bestige energibjerget og reagere. Mere videnskabeligt sagt, så er det, at først der binder reaktanterne A og B sig til overfladen på den heterogene katalysator. Derefter så danner de reaktanter, de bundne reaktanter mellemproduktet A og B, som stadigvæk er bundet til overfladen på katalysatoren. Og til sidst så forlader produktet AB så overfladen, og katalysatoren er gendannet og klar til at modtage nye reaktantmolekyler. Hvad menes der med en katalytisk cyklus? Det der menes er, at det katalytiske kredsløb det kan ske igen og igen, og katalysatoren kan altså genbruges flere gange. Hvad betyder selektivitet? Hvis man kontrollerer en reaktions selektivitet, så betyder det, at man bruger en katalysator til at styre, hvilke produkter bliver dannet i en kemisk proces. Selektivitet betyder altså, hvor meget af stof, der kan opnås at blive dannet. Den katalysator, man vælger, afgør, hvilke produkter der bliver dannet. Hvis man blander carbonmonoxid og dihydrogen, så er det meget usandsynligt, at produktet er metanol. Med en metanolsyntese bruger man en bestemt katalysator i ens blanding, og der får man en selektivitet til metanol på omkring 99%. Ja, så skulle vi jo vælge at beskrive en proces, hvor katalyse indgår, og der har vi så valgt at fortælle om bombarderbillen. Og bombarderbillen er det eneste dyr, som kan lave bomber, og de holder deres fjender på afstand ved at blande et sprængstof i dens bagkrop, og derefter så sprøjte det ud på fjenden. Den her bombeting, den består af hydroquinon og granduilte, som fremstilles i to kirtler i dens bagkrop. Når stofferne de så skal bruges, så bliver de her to stoffer blandet sammen i et særligt blandingskammer, som du også kan se på figuren. Og her der tilsættes enzymer, som får temperaturen på væsken til at stige til kogepunktet på få sekunder. Og samtidig med det her, så stiger trykket også voldsomt ind i bagkroppen. Og gennem en ventil, så presser billen så det her kogende, ætsende væske ud i luften. Ligesom du kan se på billedet, hvor det ligner den tisser. Og det, den her bille så har med katalysator at gøre, er, at inde i det her blandingskammer i billens bagende, der findes katalysatorer, som omdanner de her to stoffer til noget vand og noget gas osv., som den så presser ud og bliver giftigt. Ja.